YouTube. Someone. Vi spiller Hunger Games med Gustav og Chris. Vi løber ikke ind mod midten. Okay, Chris? Hvad sagde du? Nej, så vi løber ikke ind mod midten. Ja, fint nok. Pis. Okay. Laggede du, eller hvad? Ja, så lige skruer tilbage. Så godt. Kom hen til mig. Kom tilbage til mig. Jeg ved, hvor der er en kiste. Der er en kiste der. Jeg sidste gang i description, der sagde de, at det fucking irriterende, at jeg blev synge. Fordi jeg synger næsten i hver episode. Kom tilbage til mig. Hey. Jeg synes bare, det er pisse forkert. Prøv lige at komme hen til mig. Okay? Herop. Hvorfor tager du sti? Hvad? Der er en sti. Er det det? Ja. Hvorfor sagde du ikke det? Det vidste jeg heller ikke. Ej, undskyld lige på Vi sidder der i cola. Sukkerfri cola. Sukkerfri. Det er sukkerfri. Vi vil ikke være til sukker. Vi vil være til sukkerfri. Så er det meget bedre. Fucking næsten færdig for mig. Det er ikke. For mig. Shit. Okay. Nå, shit! Døde du? Nej. Jeg var bare lige ved taten. Der var så godt, der ikke var noget i. Det lå sådan hernede, men der var ikke noget i. Der er næsten ikke noget i, så det røg ud. Der er god sag. Skynd dig, kommer en Gustav. Gør det. Lige bag dig. Han er lige bag den. Eller han har ingenting på dig. Han gør det meget fucking kedeligt ud. Hey, jeg har en masse items til dig. Men prøv at jeg snakker med din Lexus. Så klam. Hvorfor klitcher han ind i væggen? Godt, du dør. Han er herovre mig. Jeg kommer og nakker med en stensmad. Dør, din klamme ting. Du er drag. Hey, din drager, vel? Dør. Fiskfolk. Jeg tror, jeg dør. Okay, hvor er du? Jeg er her. Nej, DJ David kommer. Jeg har et halvt liv. Jeg er her. Gustav, jeg er ikke død. Nej, død. Jeg har mega meget brug for mad. Okay. Jeg har en fisk og noget. Jeg har et halvt liv. Okay, ja. Okay, du får noget armor. Ja. Fuck, jeg har et halvt liv. Og du får et træsværd. Pis. Fuck, jeg har et halvt liv. Okay, hvor er det? Nå, er det der? Ja. Pis. Fuck, jeg er ikke vant til parkour. Okay. Det så bare så pisse. Nej! Okay, godt. Jeg stopper. Hvis du slår mig, så dør jeg. Jeg har et halvt liv. Okay, sorry. Hvis jeg gør det. Ej, hvis jeg hopper ned her. Oh shit. Det må du ikke. Oh shit, jeg var tæt på at hoppe. Kom nu. Ikke være tæt på at dø. Det er godt. Du er så dårlig. Nej! Hvad? Du blev sneaker-tagget. Så det kommer. Men jeg går op og tænker, jeg der løb. Det er DJ David, han er syg i hovedet. Se hans armer. Fuld øjne. Løb, Gustav. Han er ikke noget svær, tror jeg. Eller måske besendte han bare. Men det gør jeg sådan nogle gange. Lad sig som om. Han er guldægger. Nak ham, Gustav. Du kan godt, Gustav. Ja! Bro. Det løber bare mere meget som PewDiePie. Yeah, bros! Nej, PewDiePie. Nu har jeg fuld arme. Jeg har fuld hjernearmer, mand. Jeg kom nu. I næsten alle vores Hunger Games har vi tænkt os at lave 2 episoder. Ja. Eller ikke 2 episoder, 2 games i vores episoder. Ja. Så vi kommer til at lave et tilbage der. Ja. Og det er bare. Wow. Hvis I ikke kan lide os. Wow. Ups, for satan. Jeg kommer nu med. Du spiller lige om. Jeg kommer nu med. Okay. Sorry, YouTube. Han spillede lige også en ledning med cola og alt muligt. Så jeg skulle bare finde whisky. Godt lavet, Chris. I know. Cigarette. Kom igen.
Bro, lol, der er kun 10 tilbage, Chris. 10 kun. Lol, der er en der. Der er en der. Åh, shit, han har jernsvær. Men jeg har fuldt armor. Jeg har fuldt armor. Kan jeg godt gå frem? Jeg kan godt. Undskyld, YouTube. Yes! Undskyld, jeg ikke lige så det. Ej, det må jeg rigtig ondt. Sæt med ja. Fuck you all. You all Jernsvær. are the bitch. Jeg er jernsvær. Hey, YouTube. Jeg er da bare jernsvær. Så sagde jeg. Du er da bare jernsvær. Jeg er bare jernsvær. Jeg tager lige med headset på. Synes jeg. Nej, jeg gider ikke tage det. Ej, jo. Jeg tager det sgu. Hvad tager du? Jeg tager tingene. Fuck, det lækker, mand. Jeg kan ikke tage nogen. Nej, det er fordi, du har fuld inventory. Hvad? Nej! Nej, gå så. Fuck, jo. No! Ej, gå så, Mr. Squints. Jeg kunne vinde YouTube. Du skal ikke have headset på. Så kan de ikke høre mig. Undskyld, YouTube. I må undskylde, det må gå så ikke ud. Ej, nu kan jeg fandme ikke. Kan du join igen? Flot. Jo, det kunne du så godt. Mand. Okay, vi laver et game. Flot, Gustav. Hey, jeg prøver lige Meget flot. Jeg prøver lige at tjekke, om jeg kunne komme ind igen. Kan du? Måske 12. Er det? Nej, så er jeg død, mand. Pis. Okay, vi skal huske, der er en der. Nå, YouTube, det var første. Det var sgu først det der. Det blev... Ja, det blev ikke så godt. Eller det blev godt, men... Det blev flot. Ja, okay, vi tager SG30. SG30, nice. Ja, nej, jeg fandt ikke. Jeg er inde. Fuck, den startede også lige. Ej, fuck, det er en fed bane. Jeg er god. Ej, det er den der, jeg altid er så pissegod til. Hvor fanden har jeg et kompas? Hvor fanden har jeg et kompas? Jeg kan dræbe alle med mit kompas. Han er med, jeg gør det. Chris, Jeg går ud. jeg giver dig det her. Jeg går ud. Jeg starter stort. Er du klar? Nej. Vi tager Okay. SG1. Jeg skal... Nej, min Minecraft trashed. Det blev ved det. Det er hjemmet skal væk. Det gjorde mit det. Det gjorde det ikke. I må undskylde det der navn. Jeg kunne ikke finde på noget andet navn. Hvilket navn? Det der... Hvilken var det, jeg skal? Det der pis-navn. Den. Ej, okay, jeg skal ikke snakke for hurtigt. Jeg hedder Gustav Du skulle nok Sand. snakke om det. Ja, jeg hedder Gustav Sand. Vi hedder begge to vores en forkortelse af vores efternavn. Chris Bæk. Nej. Bæk, det er faktisk mit efternavn. Jeg er to. Jeg er to. Hvem har I det? Ja, hvem gemmer ikke sit æg? Hey, hvor to? Hvilken? Survival Games 2. Nej, det gider jeg ikke have den Men samme. den er god. Nej, det var ikke den samme. Den anden var San Andreas. Nej, det var sgu da så bare okay. Nej, det var jeg. Det var San Andreas. Jeg ved det bedst. Hvorfor er det, du skriver PL Z. Please. Please. Jeg skulle da ikke med Z. Det er forkortelse for please. Nej, Jo da. der er ikke noget Z i please. Please. Det er PLEAS. For helvede, Chris. Ja, det kan godt være. Men... Det er rigtigt. Watch. Ja, men jeg kan ikke kalde det for PL. Så please, dude. Please. Skriv i kommentaren, hvad der er sejst. PL, ZZ eller hvad er det? PLEAS. Hvad er noget sejst? Mit eller hans? Eller hvad Vote. lyder sejst? Skriv. Swag please, eller please. Skriv Team Gustav, hvis I hæpper på Gustav. Ja. Og skriv Team Chris, hvis I hæpper på mig. Ja. Ja, vote mig. Og subscriber. Det er den, der vi spillede. Jeg sagde jo det her, det er Survival Games 2. Okay, er du klar? Og den kender vi godt. Ja, den kender vi. Og vi løber ikke noget ind. Hvorhen... Nej, Aarhus er det. Jeg skal lige finde den tætteste kiste. Det kan være, den er deroppe. Det er lang tid, jeg spiller her bag. Nej, her. Jeg ved, hvor du er. Det gør jeg ikke. Jeg vil faktisk til, hvor jeg Gør du? Ja. Er du dum? er derinde. Kom. Ja. Lol, Gustav. Hvad?
Lol. Og hvis I ikke ved, hvad Hunger Games er, Hold kæft, Gustav! Så må I tage video om det er det samme som før, vi sagde i det andet. Det er den gamle version. Ja, den gamle Det version. er the old schools. Har du fået kisten? Ah! Så, what? Der er en der! Gik du derhen? Han hedder Willy 42. Gik du derhen, Gustav? For helvede. Jeg tror, han har taget til en pis. Jeg er inde i det. Oh shit! Jeg går op og tager det. Gustav, yes, jeg fik stensvær. Godt. Se, jeg er fucking tæt på. Ah, shit! Hvad laver du? Pis. Idiot. Fuck dig. Bare lige så Der er ved en, det. der hedder Jones. Bare så ved det, Gustav, han er hjemme hos mig i dag. Ja. I dag, så der er lidt bedre lyd, tror jeg. Ah! Jeg dør. Jeg døde. En, der hedder Jones Lord. Så må du sige opdaget. Yes. Men YouTube. Fuck Så kigger jeg bare på Chris. De kan alligevel der er se en, det. der har smidt noget kylling. Gustav, de kan alligevel ikke se de skærme, de er ligeglade. Nej, de er ligeglade. De er fucking ligeglade, Gustav. Det er ikke så, de tænker kun på mig, Gustav. Chris, De kan ikke lide dig. Jeg bag dig. Så det var med i fly. Jeg er bag dig. Jeg var bag dig. Jeg vil være med i filmen. Jeg er bare bag dig. Jeg var bag dig. Hvad lå der i den? Bue. Guldæble. Yes. Og Okay, jeg prøver en fisk. Og der er en der med mavearmor, så det ikke Med mavearmer. uden noget svært. Jeg er svær. Mavearmer. Mavearmer. Seriøst. Ja, jeg fik en Der er hjelmearmer. en boks, og Jeg fik en hovedarmer. godt, så bare gå på dem. Sekunder. Er der mange? Har de svært? Ingen af dem. Den ene har bukser, den anden har bukser igen. Af læder. Okay, der er en med, Jeg har... der er en med alt undtagen hoved og svær. Ham skal du ikke gå imod. Han har stensvær. Jeg er bange for Gustav. Du skal lige være med tester. Kom over til mig. Jeg lader anden i huset. Hey, der er en på vej over til dig. Ej, det var sgu ikke ham. Gustav, kom over til mig. Gustav, slå på mig. Slå. Bare du slå. Navn dernede. Jeg ved det, chatten. Prøv, jeg skal holde med dig. Kom nu. Pis, jeg kom lige forbi dig. Kom så. Er det ikke nede? Ja. Har du en mus? Har du en mus? Ja, sgu da. Hvem bruger ikke mus? Det gør jeg. Du bruger sgu da mus. Jeg bruger sgu da ikke meget mus. Okay, gå ind i mit hus. Okay, vær klar foran døren. Der er en kiste. Ja, den har jeg taget. Gå ind foran døren. Jeg ved godt, der er en her bag. Okay, gå ind. Jeg åbner nu. Gå ind. Kan man komme ud igen? Er der en button derinde? Nej. Okay, godt. Okay. Kom. Okay, du kan godt tage ham. Hvordan er han? Han har jern, mave, og han har fuld læderarmor. Og et sværd. Hvilken af dem? Hvilken svær? Sten. Den, hvor han er. Han burde være herovre. Jeg har næsten fuldt af arme, så har jeg sådan en hat. En hat? En hat. En hat? Du har da jern. Prøv, jeg lader som om, jeg ikke har Du noget har da svært. jern. Jeg lader som om, jeg ikke har noget svært, men så skifter jeg lige når jeg kommer over til. Og der er der noget. Ja, jeg ved godt, der er noget der. Og der er også en heroppe. Heroppe. Kig. Jamen, jeg ved ikke, hvor... Der er to. Jeg ved ikke, hvordan det er. Du skal kigge. Men jeg gider ikke kigge. Og der er også en kiste derinde. Der er kompas. Yeah. Ikke samle det. Er du dum? Gustav, jeg ved også, hvor der er en kiste. Din mor. Der er Willy 42. Han Han er meget tæt på dig. Han er derovre. har en god ting. Han er lige der. Han har... Dør din dumme lion ting, jeg dør. Hvad? Men det var alt for i dag, YouTube. Ja. Eller ikke for i dag, men vi optager det lidt igen, tror jeg. Gør vi? Ja. Sikkert. Skal jeg gøre ikke det? Jo. Ja, det gør I sgu Det da. gør vi sgu nok. Ja, det gør I sgu nok. Og husk at subscribe. Og smack that like button. Ja, og... Smack it on your forehead, sådan der. Og husk at skrive, hvis der er et spil, vi skal spille, som Ja. LOL eller Diablo eller Peace. Bare noget, som jeg Crazy skal penge. shit og lort. Okay? Og husk, at... Yeah. Og Husk at skrive i kommentarerne, om I vil have, at vi skal lave noget andet. ja, det er også det, jeg lige har sagt. Ja! Okay. Vi ses. Vi ses. Lidt.